på et tidspunkt så fandt jeg mig selv inde på havnen inde i Åbenrå på vej ud over kanten i havnebassinet. Jeg var nået dertil, hvor jeg synes, at jeg kunne ikke rigtig se nogen anden løsning på det. Og jeg ved ikke hvorfor, men heldigvis vil jeg sige, noget jeg var vendt om. Det er noget, som jeg har brugt utrolig mange timer på at prøve at finde ud af med mig selv, hvorfor jeg ikke gjorde det. Jeg tror, det handler om, at jeg alligevel havde noget familie, som jeg vidste ville blive meget, meget hårdt ramt, hvis jeg tog den beslutning. Hver 5. dansker bliver ramt af mindst én depression. Vi kender alle nogen i den nærmeste familie eller på jobbet, som får sygdommen. 2 ud af 3 selvmord skyldes depressioner, som i perioder kan gøre livet ubærligt. Det er dobbelt så mange, som dræbes i trafikken. Man føler ikke, at man er noget værd. Man får selvbebrejdelser. Jeg er skyld i både det ene og det andet, og ingen kan lide mig. Man isolerer sig. Man gemmer sig ind under dynen. Det er næsten det eneste sted, man kan være og have det nogenlunde, hvis man er rigtig deprimeret. Så kan der komme... Hukommelsen begynder så at svigte. Man kan ikke koncentrere sig. Man kan ikke tage beslutninger. Og gradvist kan der så komme de her selvmordstanker. Og måske til sidst selvmordsplaner. Fordi det ville jo være den bedste løsning for alle parter. Så er jeg ude af mit problem. Min familie slipper af med den her byrde. Arbejdspladsen kan ansætte en ny medarbejder. Familien får udbetalt livsforsikring. Hurra! Det er helt logisk og stilfærdigt, går man så hen og tager livet af sig. Depressioner koster hvert år mellem 6 og 9 milliarder kroner. 1/3 til behandling, 2/3 skyldes tabte arbejdsindkomster. 1/3 af alt sygefravær skyldes depressioner. Michael Jonsen var lagerchef hos MD Foods, indtil han blev ramt af en depression. Et job, som han egentlig ikke var uddannet til. Han stod blandt andet for udskibning af mælkepulver. Jeg var helt vildt hysterisk, inde i mig selv, hvis tingene ikke fungerede. Hvis der blev byttet om på nogle af bilerne, der var en chauffør, der ikke kom eller sådan noget, så gik hele min timing i stykker. Bagefter så gik jeg ned i kælderen og gemte mig og tudebrølede og forbandede det hele langt væk. Vil det sige, chefen han gik ned og lagde sig i sækken og tudede? Ja, det gjorde han. Men kun når der ikke var nogen, der så det. Kjeld Jensen, indbegrebet af en velafbalanceret sønderjyde, sælger reservedele til lastbiler. Han betalte prisen for sin depression. Jeg havde på det tidspunkt en dejlig kone og dejlige børn, og vi boede og havde økonomisk uafhængig og var overhovedet ingen problem. Så hvad det angik, skulle der ikke være noget, som kunne gøre, at jeg kunne blive deprimeret. Men altså, jeg følte, det var noget, der kom udefra og kom ind i mit og fyldte mit liv, fyldte mine tanker, fyldte min hjerne, ja. Familien røg, huset blev solgt, og han flyttede i lejlighed, men han passede sit arbejde. I en periode var det så også sådan, at det var det eneste, jeg kunne passe. Det var mit arbejde. Altså simpelthen slæbe mig på arbejde, og når jeg så kom hjem, lægge mig til at sove indtil næste morgen, hvor jeg så slæbte mig afsted igen. Hele weekenden sov jeg. Annie Thorsagers job bestod i, inden en bestemt dato, at fordele kommunens lokaler til foreninger og andre brugere. Det var et arbejde, som var god til og meget glad for. Jeg opdagede først, der var noget galt, da jeg begyndte at ryste over det hele, når jeg kom på arbejde. Det kunne jeg ikke forstå, for det synes jeg ikke, der var nogen grund til, når jeg netop godt kunne lide det. Jeg kunne godt lide, at der skete noget rundt omkring mig. Annie nåede sin deadline. Den årlige lokalefordeling faldt på plads, og alle var glade. På vejen hjem blev hun sygemeldt af sin læge. Så gik jeg hjem, og så trak jeg telefonstikket ud, hvilket jeg egentlig aldrig nogensinde har gjort før. Og så sov jeg stort set i 1,5 måned i døgndrift. Hvad var det for en person, der lå og bare lå? Det aner jeg ikke noget om. Jeg kendte hende ikke. Det var ikke dig? Nej, det var det bestemt ikke. Heller ikke engang tankemæssigt. Der skete intet. Annie vidste ikke, at det var en depression. Efter 3 måneder var hun tilbage på jobbet, men trætheden ville ikke forlade hende. En depression, den lammer alle hjernens vitale dele. Og det vil sige, at når man sidder i en sofa og vil rejse sig op,
for at fjerne nogle ting et andet sted. Det kan du ikke, fordi beskeden går ikke igennem kroppen og ned i benen, som rejser sig op. Alting er blokeret op i hjernen. Og derfor bliver man siddende i sin stol. Det var jeg jo ikke klar over. Og det synes, den form for viden og meget andet, det var vigtigt for mig at få at vide, fordi så kunne jeg jo bedre forstå, hvorfor jeg ikke kunne. Så kunne jeg også bedre være god ved mig selv og sige, jamen så må det vente, til jeg kan. Da Annie Thorsager efter nogen tid fik at vide, at hun led af en depression, begyndte hun at forske i sin egen sygdom. Hun havde fået diagnosen tilbagevendende depressioner. Det gjorde hende totalt skrækslagen. Hun skulle igen være sammen med en Annie, som hun ikke kunne lide. Det kunne jeg slet ikke takle. Altså det var jeg fuldstændig rædselsslagen over, at det skulle blive ved at køre på den måde. Så på et tidspunkt, så var jeg ved at opgive det hele. Fordi jeg turde ikke at prøve det her en gang mere. Der er ingen mennesker, der kan holde til, at man ikke selv har styr på nogen ting overhovedet, og slet ikke sit eget jeg, kan du sige, vel, eller sine egne tanker. Det virker utroligt skræmmende på mange mennesker. Annie bruger meget tid i sin have og i de smukke omgivelser, hvor hun spekulerer på, hvad der gik galt. Kunne hun have gjort noget? Kunne andre have hjulpet? Kan man forebygge depressioner? Ja, det kan man. Stress er en af de værste faktorer til at udløse en depression. Stress på arbejdspladsen, stress i hjemmet, den stress, man selv giver sig. For der er mange mennesker i dag, der stresser sig selv, fordi der er så mange muligheder i livet. Der er så uendelig mange arbejdsmuligheder, som man ikke kan lade være med at gribe. Så stress, det er en af de vigtigste faktorer. Så er der også noget som alkohol. Mange skal jo have en halv eller måske en hel flaske vin hver aften, og det er også noget, der i høj grad hos nogle mennesker udløser depression. Der er mange andre ting, hvis du ikke får lys og frisk luft, hvis ikke du får motion, hvis ikke du får sovet ordentligt, så er det også nogle faktorer, der kan udløse en depression. Så der er mange almindelige livsstilsfaktorer, som mennesker kan tænke over og bruge for at undgå at blive deprimeret. Selvom Annie er træt hele tiden, har hun mange ting, som hun går op i. Hun undersøger til stadighed markedet for bøger om depression. Via internettet er hun i forbindelse med andre med samme lidelse, og hun har en lille gruppe, som hun mødes med. Hun maler. Indimellem spiller hun på det gamle klaver. Hun administrerer sin tid meget omhyggeligt og giver sig ikke i kast med noget, som hun på forhånd frygter ikke at have kræfter til. Hun skriver på en roman, men det er lidt for overvældende for hende for øjeblikket. Hun skriver mange digte, blandt andet til en bog om fødselsdepressioner, og mange har glæde af at læse hendes digte på nettet, eller hvor hun får dem udgivet. Stærkt. Stærk er den, som tør møde frygten, gå ind i den og sige, jeg er bange for dig. Stærk er den, som tør arbejde med frygten, gå dybt ind i den og sige, jeg tør godt være her. Stærk er den, som ser frygten i øjnene og går videre. Michael Jonsen ville ikke tilbage til sit gamle chefjob, hvor ambitionerne havde taget magten fra ham. I stedet tog han en uddannelse på en håndarbejdsskole. Via den har han fået nyt indhold i tilværelsen og et job som arbejdsleder på værkstedshuset Alsund i Augustenborg, hvor han selv tidligere har været bruger. Her er der fast arbejdstid. Brugerne går til tiden. Tidligere brugte han al sin tid og alle sine kræfter på det job, som han for alt i verden ville vise, at han kunne magte. For det er det, man frygter ikke at kunne magte, man bliver syg af. Mange af os her er jo formentlig lidt stressede, fordi vi har mange jern i ilden. Men det kan også være den dynamo, der holder livet i gang og holder gejsten oppe. Så stress er kun et problem, hvis det, om jeg så må sige, bliver for meget af det gode. Hvis det bliver mere, end man kan bære. Hvis det er en uendelig stress, som man ikke kan se enden på. Hvis skrivebordet, hvis bunken, den uløste bunke på skrivebordet aldrig kommer ned, så er det, at det kan blive et problem. I dag passer Michael godt på sig selv. Når han fisker på den smukke Flensborg Fjord, kan han slappe af og få masser af lys og frisk luft. Han ved godt, hvad der udløste den første depression. Jeg havde meget stort behov for at bevise, at det, jeg gjorde, det var godt nok. Så jeg gav mig i kast med at arbejde, alt det, jeg kunne. Og hvor meget var det? Det var i døgndrift. Det var sådan efter devisen, rigtige mænd, de sover ikke, de besvimer bare. Så jeg kørte et toholdsskift med i perioder op til 25 mand under.
underviste samtidig i radiokommunikation i hjemmeværnet og tog en officersuddannelse, når jeg lige havde tid til det indimellem. Michael holdt i 1 år og 2 dage på jobbet. Spørgsmålet er, om han kunne have undgået sin depression. Altså, hvis jeg havde haft den viden, som jeg har i dag, så skulle jeg jo for længst have gået op og sagt, at det her, det kan jeg ikke magte. Jeg kan ikke magte det her job. Og så skulle jeg have haft noget professionel hjælp. Men problemet var, at jeg vidste ikke, hvad det var. Jeg vidste ikke, hvad en depression var. Men du vidste, det var galt? Jeg vidste, det var galt. Og gik jo egentlig også til lægen. Men da jeg så ligesom opdagede, at det fik jeg ikke noget ud af, så tænkte jeg, men så må det bare være sådan. Under en militærøvelse i Tyskland brød han helt sammen. Han opsøgte en ny læge. Og jeg fik en henvisning til ambulant behandling. Men der er bare det ved det, at der er 3-4 måneders ventetid på ambulant behandling. Og i den tid, der fandt jeg så ud af, at der på det tidspunkt var noget, der hed rådgivningscentret inde i Aabenraa. Og der kunne jeg så komme ind og snakke 3 gange anonymt. Og det havde jeg meget stor glæde af, fordi det var ligesom om, jamen, der var nogen. Nu begyndte der at være nogen, som lyttede til og tog det alvorligt, når jeg kom og sagde, at jeg havde det dårligt. Problemet var så bare, at da jeg havde været derinde de 3 gange, så ville de ikke gå videre, fordi jeg havde fået en henvisning til ambulant behandling. Og da jeg fik det at vide, så kunne jeg ikke mere. Michael blev indlagt. Selvom der er en stigende forståelse for, at en hurtig indsats er vigtig, er der stadig mange steder ventetid på ambulant behandling. Det virker jo nærmest grotesk, så derfor må der også gøres noget på det punkt. Og i nogle amter er man også begyndt med akut teams, der tager ud i hjemmet i den akutte fase og får sat en behandling i gang i hjemmet med det samme. Og det er absolut ideelt. Det er noget, vi kan anbefale. Akutteamet i Vejle består af 2 psykiatriske sygeplejersker. De praktiserende læger kan visitere direkte til teamet, så der kan sættes ind med øjeblikkelig hjælp. Systemet sparer dyre indlæggelser, og patienterne kan straks komme i professionelle hænder hjemme hos sig selv. Jeg ved ikke, hvordan de bærer sig ad, men så kan de finde ud af, hvad jeg har brug for, som jeg egentlig ikke vil snakke om. Jeg ved ikke, hvordan de sporer sig ind på det, men jamen, det har mest været... For mig har det mest været min træthed at få bekræftet, at det er naturligt. Det har været 20 ting, jeg gerne ville på en gang. Jeg vil have pudset vinduer, jeg vil have gjort ren. Jeg vil gerne til at male. Jeg maler meget, eller har gjort. Jeg vil gerne have gjort haven efterårsklar. Jeg ville det hele på en gang, og jeg kunne ikke magte det. Og så endte det med, at jeg sad hen i sofaen og tænkte, nej, jeg kan jo heller ikke noget af det. Jeg får det ikke gjort. Og der gik Mona ind og sagde, jamen, det vigtigste er, at du gør det, du har lyst til. Sæt dig ned om morgenen og sig, hvad har jeg lyst til i dag? Mens Michael var indlagt, fortalte hans chef, at hans job ventede på ham, når han blev udskrevet. Det holdt i en 3 måneders tid. Så fandt jeg lige pludselig mig selv der, hvor jeg var, inden jeg blev indlagt. At jeg var godt i gang med at arbejde på 2-holdsskift igen. Og det gjorde jeg med mig selv, det går ikke det her. På værkstedet kan Michael en gang imellem tage nogle ekstra timer om aftenen, hvis han har lyst til at arbejde, for eksempel med at udvikle nye modeller. Han er stedfortræder for lederen og hjælper med administrationen. Men han har lært det vigtigste af alt, at sige fra. Det lærte han af en overlæge på sygehuset. Når der kommer nogen og spørger, om man vil udføre en eller anden ting eller gøre et eller andet, så skal man holde sin mund i 30 sekunder. Og i de 30 sekunder, der skal man tænke, vil jeg det her? Er det noget, jeg har lyst til? Eller siger jeg bare ja for at tækkes nogle andre? Og når de 30 sekunder er gået, så skal man svare. Arbejdspladserne bør være forberedte på, at deres medarbejdere kan få en depression. Det er en af landets mest almindelige sygdomme. En sygdom, hvor næsten alle kan helbredes. Som regel er den over i løbet af et par måneder, hvis den behandles rigtigt. Arbejdspladserne bør være klar med psykisk førstehjælp. Jeg tror, det vil være helt afgørende for forebyggelsen og for den tidlige indsats, og for både arbejdstager og arbejdsgivere, at de er fortrolige med det her, og ligesom ikke bliver panikslagne eller rådvilde den dag en kollega begynder at gå lidt i stå,
begynder at miste interessen. Hvis nu man kan se, at jamen, han snakker jo slet ikke, som han plejer. Han møder ikke op til frokosten, som han plejer. Han fortæller ingen vittigheder mere. Han læser ikke engang avisen. Jamen, så er det vigtigt, at man på sådan et tidligt tidspunkt kan begynde at snakke om det, og kan begynde at bearbejde det lidt i samarbejde med den pågældende. Både Michael og Annie har været meget åbne omkring deres sygdom og mener, at det er det rigtige. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at hver fjerde dansker kommer i forbindelse med det psykiatriske system på et eller andet tidspunkt i deres liv. Men det er noget af det, der er mest tabubelagt. Det er meget mere reelt at have AIDS eller kræft. Eller ikke at det nødvendigvis er sjovere. Men det kan folk nemmere forholde sig til. Er det nogle grænser, man kan flytte? Det håber jeg, at man kan. At det er til at flytte. Og jeg tror på, at måden, man kan gøre det, det er netop ved at få det frem i lyset og snakke om det. Annie mener, at det har været godt for hende selv og for andre, at hun er stået frem og har fortalt åbent om, hvad hun fejlede. Jeg har fået meget respons på, at folk er glade for, at jeg har sagt noget om de her ting, som trænger til at blive oplyst om til folk, som jo ikke ved noget. For jeg tror, at mange menneskers mangel på at kunne eller ville hjælpe, det er, at de ikke ved, hvad det er for noget. Altså, fordommen kommer måske meget af folks frygt. Depression er jo som så mange andre psykiske sygdomme belagt med tabu, belagt med fordomme. Nogen viger jo tilbage, hvis de ved, at naboen er psykisk syg, eller hvis naboen er på lykkepiller, eller hvis naboen går til psykolog. Det er det, vi arbejder for i Psykiatrifonden, at skabe åbenhed omkring de her ting, sådan at man kan tale åbent om det. Og det er det første skridt i retning af at forebygge og få gjort noget ved det. Det er, at vi kan snakke om det og tør gå ud og sige det til vores egen familie og også til den praktiserende læge. Vi kan gøre en masse ved at støtte, ved at bakke op, ved at sige, at det her går jo over igen. Det er en sygdom, som alle mulige andre sygdomme, den forsvinder i løbet af kort tid, når man får en ordentlig behandling. Så på den måde kan man gøre rigtig meget. Støtte, lad være med at sige, tag dig sammen. Det er det værste, man kan gøre, fordi patienten laver ikke andet end at forsøge at tage sig sammen. Næsten alle deprimerede kan blive helbredt gennem medicin og samtaler. Michael tror aldrig, han helt kan lægge sygdommen bag sig. En depression kan jo altid komme igen. Men jeg har det godt nu, og jeg er meget afklaret omkring min situation. Og det er, jeg føler, at jeg er blevet god til at mærke signalerne. Jeg er blevet god til at mærke, når jeg skal give jer ned. Og det tror jeg er vigtigt, at man kan det. Det er vigtigt for mig, at jeg har noget tid, hvor jeg kan sige, at nu handler det ikke om, hvor meget vi kan nå, og nu handler det ikke om, hvor lang tid det tager. At man kommer ud i den friske luft og får noget lys og nogle ting, sådan, og får nogle meget gode oplevelser i naturen. Kom, Samson. Jeg er sikker på, at jeg kan få et godt liv på nogle andre betingelser end dem, jeg levede med før. Det er det nødt til at være. Der skal ikke ske så meget i mit liv ad gangen. Man må ikke bruge sig selv 100% på den måde. Man skal lære at passe på sig selv, så man kan fungere. Michael forsøgte selvmord 1 gang, mens han var indlagt. I 4 dage lå han bevidstløs, inden han blev bragt tilbage til det liv, han havde forsøgt at slippe ud af. Er du glad for i dag, at du vågnede igen? Ja, det er jeg. Det er jeg. Jeg var det ikke lige, da jeg vågnede. Og jeg synes ikke, det var særlig sjovt. Men i dag er jeg. Der er også gode sider ved depression. Hvis vi havde behandlet Grundtvig med stemningsstabiliserende medicin, så havde vi nok ikke haft så mange salmer, som vi har i dag.